Vi har kigget på dit CV, og vi er meget imponeret. Fandme tak, mand. Ej, nej, nej. Du fyret! En ny og ægte undersøgelse viser, at 69% af alle danskere har oplevet at skulle tisse eller lave pølser på et ubelejligt tidspunkt. Det er nemlig helt rigtigt, Tris. Det skyldes ofte nervøsitet, eller bare fordi man trænger. Men det er alt sammen forbi nu. Mit navn er Christian. Jeg hedder Tris. Mit navn er Morten, og sammen der har vi fundet på Toilet Me Know! Ja, Tris. Udenom. Vi skal ikke sammen. Toilet Me Know er en app, som monitorerer din indvold og giver dig en detaljeret prognose over, hvornår det er tid til både nummer 1 og nummer 2. Toilet Me Know integrerer med din kalender og giver dig en heads up, når du skal på toilettet. Således kan du tage til alle dine aftaler uden irriterende toiletbesøg. Under lokalbedøvelse bliver der lagt et lille snit over navlen, og måleren indsættes direkte i mavesækken og på tyktarmen. På den måde kan den måle væske, fiberindhold, massefylde og bakteriekultur. Måledataen bliver løbende sendt til appen, som ved hjælp af avancerede algoritmer udregner prognosen for, hvornår det giver mening at gå på toilettet, så det ikke klasser med dine planer. Vi er meget imponeret over dit CV, og meget imponeret over, at du ikke lavede pølser herinde. Fandme tak, tillykke med jobbet. Hey. Jeg er stadig din chef. Men jobbet er dit. Lige nu, lige nu søger vi 8,9 millioner til at færdigudvikle Toilet Me Know. De første 5, der donerer over 35.000 kroner, vil modtage prototypen af Toilet Me Know samt en tarmskyldning for 2 hos Greve med tarmklinik. Så gå ind på www.kickstart.dk/toiletmenow/tarmfor/donate/donation/now/right now/nu og doner i dag! Vi skides ved derude! Ej.